Systemet til overvågning af dæktrykket viser det aktuelle dæktryk på instrumentpanelet. Føreren advares, hvis dæktrykket er for lavt. Efter kontrol af dæktrykket på de fire dæk, når de er kolde, og om nødvendigt foretage en justering, mens trykkene angivet på markaden i venstre side af instrumentbrættet overholdes, referenceværdierne for dæktryk kan nulstilles via multifunktionsskærmen.